er vi tilbage igen. Hvor er vi til? Det er spejlet. Okay, kom til. Hej alle sammen, og velkommen til det her. Og vi nu vil gumle lige et stykke elektrisk. Undskyld, hvis vi snask. Og vi er tilbage. Ja. Svæk, du sidder hjemme hos mig. Ja. Og vi kan lige se nogle katte, det hentyder også lidt til, vi er her. Ja. Ja. Og i dag, så skal vi lave, hvad? Kan vi sætte det her? Shopping Bunny Challenge. Ja, part 2. Ej, ja. Fordi den her var mega dårlig. Mega mærkelig. Også, vi tager dem her formede, fordi det er alle mulige former. Så tager vi dem der, sådan, der ligner rigtig skål, fordi, ja. Fordi vi tager altså. Det er okay. Swag, ja. Det er altså et spark, hvor der er de op på min væg derovre. Ikke. Så vi åbner vi. Og I ved sikkert godt, hvis at vores Chubby Bunny Challenge går ud på. Vi kan linke den anden ned i beskrivelsen. Ja. Og okay, nu åbner vi. De er så kløde, så nu må vi lede ind. Ej. Okay, vi siger bare, fordi vi magter ikke til. Vi magter ikke til at sortere dem, så vi spiser, vi tager dem bare i munden. Vi æder lige en først. Faktisk, jeg har ud. Ja, også fordi jeg sidder sådan her. Og jeg sidder her på knæ, eller jeg sidder sådan. Mine knæ, de er sådan, jeg sidder sådan, aske. Og Freja, hun sidder på knæ sådan. Ja. Freja er sådan helt vildt højere end mig. Fantasjonen, ja. Ja, i munden, så skriver vi lige et tal her. Ja. Lige her. I siden her er det Frejas tal. Ja. Hvor mange hun har i munden, er det her det. Hvor mange hun har i munden, er det her det. Hvor mange hun har i munden, er det her det. Hvor mange hun har i munden, er det her det. Hvor mange hun har i munden, er det her det. Mit tal. Ja. Okay. Vi går ellers bare... Vi æder bare alt muligt med de sådan. Okay. 3, 2, 1, nu. Chubby Bunny. Så jeg har sådan en lille mund. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ej! Hvad? Eller hvad? Chubby Bunny. Så kan du dårlig. Ej, nu er så den anden Chubby Bunny. Ej. Chubby Bunny. Og jeg havde sådan noget her. Jeg kan ikke have det. Ej, det bliver sådan her. Ej, nu er mine tykket i. Hvem vandt? Det gjorde du. Så nej, hvad? Jeg tror, jeg vandt. Vi spyttede ud på sammen. Nå, ja, du vandt. Du holdt faktisk en længere tid. Jeg kunne slet ikke snakke. Swag. Så skal du have en straf. Ja, jeg skal have en straf. Ja, yeah. Okay, hvad skal det være? Og vi laver kun lige en. Okay, først. Nej. Så gør vi det, at vi...
den bedste. Okay, det var så alt for den her video. Vi skal nok klippe lidt fra, så den ikke bliver så langt. Vi har filmet i 10 minutter. Ja. Yeah. So, yes. Vi ses. Men vi ses i vores næste video. Hej! Oh. Oh, fuck. Så lader vi lige